altså ballade over i Odenses boks. Erik Hjalmarsson, Odenses assisterende træner, kaster med whiteboard, drikkedunke. Erik Hjalmarsson fuldstændig vildt over. Har kastet whiteboard, har kastet drikkedunk, har taget en målmandsstav. Står med målmandsstaven i hænderne. Og det er fordi Dale Mitchell kører over foran Odenses boks og hoverer. Ja, han provokerer lige det, han scorer, men han brænder jo alle sikringer der i Hjalmarsson. Det duer selvfølgelig ikke. Nej, på det se der, det er først whiteboard. Der kommer altså også en drikkedunk. Det er derfor, han returnerer den. Der kommer simpelthen en drikkedunk. Helt vilde scener. Erik Hjalmarsson, han havde temperament, da han spillede. Og skal Mitchell altså også bare trække sig fra det her. Det er ham, der starter det. Ja, han taler om deres sidste indbyrdeskamp. Så der er rigtig meget, som ligger i det her til synligheden. Her er Mitchells mål. Han kører over. Det ser vi ikke uden, fordi vi selvfølgelig følger pukken her, men han kører over. Og så en håndelig hilsen ind mod Rungsted-boksen. Ja, lige præcis. Her gør han det. Rækker armen op, råber ud med Rungsteds boks. Vi kan se det heroppe øverst i billedet. Prøv at se der Mitchell. Hilser han lige ud til boksen. Og det får altså Hjalmarsson med det samme. Ej, prøv at se, det er jo helt vildt senere det her.